Goddag, jeg hedder Carsten Christensen. Jeg er bestyrelsesformand i Valify. Jeg har en baggrund i den finansielle sektor de sidste 25 år i forskellige topstillinger. Og ganske kort om Valify, det er skiftet i 2017 af PQR, Ørsted og Kring. Har til formål at accelerere den grønne agenda og leverer nu en digital platform, som gør det nemt for virksomhederne at få data, udstille data og dermed styrke deres konkurrenceevne i de setup og de udbud og de værdikæder, de indgår. Meget spændende koncept. Jeg blev præsenteret for Valify-konceptet første gang i foråret 2019, og inden da havde det haft et andet fokus, som ikke helt var lykkes. Men der var noget interessant der. Med min baggrund som direktør i Skandia, hvor vi havde fokus alene på SME-segmentet, så varmede det jo mit hjerte at se, at her var noget, som kunne gøre en forskel. For her havde vi mulighed for at allokere kompetence, service og kapital ind til dem. Og man skal lige huske på, at SME-segmentet udgør altså 70% af Danmarks BNP og 90% af erhvervsstrukturen i Danmark, i Norden og mange steder også i Europa. SMB-segmentet er typisk underserviceret. Det vil altså hos bankerne og deres kreditpolitik, det vil altså hos corporate, det vil altså hos myndighederne og de nye kapitalpuljer, der er sat af til, at vi kan nå de mål, vi skal. Og det, der sker lige nu, det er, at de store puljer, der er sat af, og det er jo ret positivt for pensionskasserne på 370 milliarder i Danmark, de går til de store. Det rækker bare ikke. Fremadrettet er vi nødt til at få fokus på SMB, for lykkes vi ikke med SMB-virksomhederne, så lykkes vi overhovedet ikke med at nå vores verdensmål. Vi når ikke vores mål i 2030, og vi når ikke vores mål i 2050. Så enkelt er det. Jeg løb ind i Kring første gang i 2014-15 gennem nogle morgenmøder og opdagede, at jeg kunne utrolig godt lide det approach, der var omkring speedboat-tanken. Og jeg synes, den strategiske vinkel, som Kring kørte på den og levede den fuldt ud, den måtte jeg bare erkende, den kunne vi ikke i corporate. Altså vi evnede det ikke, og vi fejlede oftest. Og det med at starte small scale fast og holde det uden for hele governance-strukturen, det var super vigtigt. Det ved jeg ikke, det var måske simpelt, men det gik op for meget, hvor vigtigt det egentlig var, og sidenhen har brugt det meget.